Hejsa, og velkommen til endnu en bindevideo. I dag der vil jeg binde kobberbasen special, som jeg binder den. Der er et lille tungstenshoved foran, som jeg godt kan lide at have på for at give lidt vægt. Kroppen er kobber. Det er ikke ren kobber, som mange andre bruger. Jeg har leget lidt med og blande lidt i kobberen og en lille rib, som jeg nok har forklaret i alle de andre videoer. Jamen, så det jeg leger meget med i øjeblikket er UV, og jeg kan lige prøve at slukke lyset og vise jer en gang, hvad jeg mener. Det her det er jo som sagt en standard kobberbase, men lige snart jeg sætter lyset på, så er det pludselig en helt anden. Som I nok kan se, så lyser den op med UV, både ribben og selve dubingen. Men lad os binde den, tænde lyset, og så kan I se med, hvordan jeg gør. Og hvis I ikke kan lide alt det her UV, jamen, så lad I selvfølgelig være med at komme de dele i. I kan jo sagtens binde den helt straight, men dem er der så mange bindevideoer af på nettet, så det jeg gerne vil, jamen, det er at prøve at lave den lidt speciel. Og det gør jeg ved at lege med det her UV-cirkus. Men se med, og kan I lide det her, husk lige at give den en like og abonnere på kanalen. Jo flere der gør det, jamen, jo sjovere er det at selv at lave de her videoer. Men lad os komme i gang med at binde. Jamen lad os komme i gang med at binde den her kobberbasen speciale. Så se med. Det jeg skal have på, det er selvfølgelig en krog for Arix. Jeg bruger de her 172 størrelse 8. Jeg kan godt lide de her små krumme kroge, og så ved jeg, at de er rigtig gode til at fange fisken på. De hugger rigtig, rigtig godt. Det jeg har gjort, det er, at jeg har kommet et lille tungstenshoved på i guld. Kobberagtigt. Gold står der til størrelse 10 krog. Jeg bruger en størrelse 8 krog. Det er helt fint. Det behøver ikke være super stort til den her. Det er kun for at give en lille smule belastning. Der er jo ikke så meget plads til belastning på sådan en flue. Tråden jeg bruger her er helt almindelig sort. Jeg bruger de her tråde for Vivos GSP. De fungerer rigtig, rigtig fint og holder fuldstændig virkeligt, så det er dejligt at køre med dem. Jeg binder sådan et stykke længere ned, end man nok normalt vi har gjort på en almindelig krog. Men det er fordi, at vi skal længere ned her bagved. Det som er anderledes på den, jeg binder, det er, at jeg har de her ben til skumfluer. Og dem bruger jeg som rib. Grunden til, at jeg bruger dem som rib, jamen igen, vores UV-sjov. Så jeg tager sådan et enkelt ben og binder ind som en helt almindelig rib. Man kunne også bare bruge kobbertråd som rib. Man kunne bruge lidt monoline. Det er egentlig op til en selv, hvad man vil have på som rib. Nogle binder dem helt uden rib. Det er ikke nogen regler. Kobberbassen, den er egentlig meget sig selv. Så vi kører på her. Den vil ikke være med her. Kommer den nu? Så skal vi bare se. Fik vi ribben på. Det næste jeg skal have på, det er dubbing på kroppen. Jeg tager det her brune kobber. Blander en lille smule rød sæleolie. Det blander jeg simpelthen helt almindeligt, som jeg blander andre dubinger. Det røde dubing sæleolie her tager ikke ret meget i. Så jeg gør simpelthen ligesom hvis jeg skulle blande en anden dubing. Trækker dem fra hinanden, lægger over, trækker fra hinanden, lægger over. Krydser lidt på kryds og tværs. Så
simpelthen sørge for at få det mixet rigtig godt, rigtig fint. Sådan der. Så gør jeg det, at jeg tager en lille smule af min mixet lupin. Og det binder jeg ind som en lille hale. Og så tager vi det andet, der ligger over her. Sådan der. Så har vi en lille diskret hale. Inden vi kommer videre, vil jeg lige have lidt non-let wire på. Det er super, super let, jeg skal have på. Det er kun lige for at have tungstenshovedet. Det giver selvfølgelig noget belastning, men jeg vil gerne lige have en lille smule mere. Det ligger vi på her. Jeg kører lige op med bindetråden og låser det. Kører vi lige tilbage igen. Sådan der. Vi fik halen på. Vi fik flippen på. Jamen, så er det jo bare at køre dubbingen på. Ligesom man gør med alt andet dubbing. Det gælder om, det er egentlig at få den taperet så godt som man kan. Der skal ikke så frygtelig meget i bunden, så skal der lidt mere harpe af. Og det er for at få lidt den der tangloppe, at den sådan skal være tykkest på midten, tyndest ned i bunden. Men det er nu ikke det vigtigste på den. Når vi først får den børstet ud, så skal den nok få den fasong, vi gerne vil have. Jeg kører dubbing på her. Jeg kører det på i små mængder af gangen, så jeg ligesom kan styre, hvor meget og hvor lidt jeg vil have på. Sådan der. Så er det vist ved at være sagen. Holder lige tilbage her og får lagt ned. Sådan. Er lidt større for oven, end den er for neden. Jeg tager lige lidt af dubbingen ud. Ikke det hele. Sådan der. Rejser den lige op, så jeg kan få min rib tørnet rundt. Så tager jeg ribben. Og simpelthen bare tørner modsat rundt her. I forhold til, hvordan jeg har viklet dubbingen, ligesom hvis jeg skulle låse en rib. Sådan der. Så sørger jeg lige for at få den bundet fint ned her på hovedet. Sådan der. Bum. Så ser vi lige, at det hele sætter, som det skal. Trækker lige godt ned bag hovedet her. Så har jeg lige min dubbingbørst her. Og trukken. Det er ud, jeg gerne vil have trukken ud. Sikre mig, at den har den fasong, den gerne vil have. Hvis der er lidt for meget nogle steder, kan man altid lige trække det ud. Det ser fint ud. Jeg afslutter med min grip finish. Den her lægger jeg bare en enkelt whip finish, fordi den her tråd kan jeg trække ret hårdt, og det ligger bag tungstenshovedet, så det kan ikke være bedre. Så afslutter jeg med lidt lak. Jeg bruger klar neglelak. Hvis nogen skal have et tricks til at holde neglelakken flydende, jamen så mange gange, hvis man har haft den åben mange gange, så bliver den ret tyk og klæbrig til sidst. Det jeg gør, det er, at jeg kommer lige en lille smule aceton i. Så bliver den simpelthen flydende. Super, så den lige kan lægges forsigtigt her på knuden, og så suger den egentlig bare ind i tråden, og ikke farer rundt i hele fluen. Sådan der.
Jamen, et stykke kobberbærsens speciale, som jeg godt kan lide den. Så er det bare med at finde nogle havrødder i weekenden. Og igen for lige at indikere, hvorfor jeg blander rød sæleuld og UV grønne gummiben på. Jamen, så er det for at få den her UV-effekt, som super tydeligt kan ses. Der er smæk på skillingen. I forhold til, hvis jeg bare havde taget min almindelige kobberblubing, jamen, der sker ikke noget med den. Det er det, den røde sæleuld gør. Men mit bud på en kobberbærsens speciale variant. Hvis I kan lide det, smid et like. Og se med næste gang, der kommer en Benny-video op. Det er super hyggeligt det her, så der kommer helt sikkert flere. Se med. Knæk og bræk derude.